Christianshavn, det er en landsby, ikke? Det er en landsby, der ligger lige midt i København. Det er det, der er skønt ved den. Altså, at de fleste mennesker kender hinanden, ikke? Det er ikke, hvor sådan folk siger goddag og goddag og sådan noget. Selvom det ligger midt i den syde store by. Ikke? Det kan jeg godt lide, Christianshavn. Forleden, da jeg kørte afsted, godt stress gennem byen. Der skete det på et kort sekund, at solen brød som et lyn gennem skyen. Kiosken, den lå der endnu, der hvor vi stod og har hele flokken. Men de er der, som vi kiggede vand på, når de stod på gaden og sang. Har vi kiggede på for sidste gang. I can't.